Jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere osterejer tilbage. Åh nej, hvad skal jeg så gøre? Jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere kartofler tilbage. Åh nej. Hvad skal jeg så gøre? Er der noget man kan gøre? Jeg ringer til Jun, men hvad vil han gøre? Hvad skal der til, for jeg får min varer? Jeg ved det virkelig ikke, er der nogen der kan svare? Jeg håber en dag mit ønske bliver fuldendt, og min skide ordre den kan blive godkendt. Jeg er så meget tvivl og har lyst til at skrige, men i mellemtiden så kan jeg fandme bare sige: jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere osterejer tilbage. Åh nej, hvad skal jeg så gøre? Jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere kartofler tilbage. Åh nej. Nu er jeg fandme ved at være træt. Jeg har ikke engang et fucking skærebræt. Jeg ligger ned på gulvet og bærer og tænker på de tanker der passerer. Jeg kan mærke at min krop er ved at stoppe, for min blodår er fandme ved at poppe. Jeg kan fandme ikke håndtere det mere. Jeg har vist mistet mine manerer. Nu er jeg vist på vej til himmelen, eller også jeg er ved at blive bimmelen. Jeg kigger imod stjernehimmelen, eller også det bare væk skimmelen. Jeg er så meget tvivl og har lyst til at skrige, men i mellemtiden så kan jeg fandme bare sige: jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere osterejer tilbage. Åh nej, hvad skal jeg så gøre? Jeg åbnede mit skab. Der var ikke flere kartofler tilbage. Åh nej.